Hej og velkommen til. Jeg er så glad for at skulle præsentere den her auktion for dig. Det er en smykkeauktion, både hvor at vi har lavet nogle katalognummer til privatpersoner, som bare lige smykke sig lidt, men der er faktisk også nogle kæmpe store lods til den, som godt kunne tænke sig at sælge et stort parti, som lige tænker, ved du hvad, jeg vil faktisk godt lige lave en webshop, eller sælge noget på Facebook, eller hvor man lige har lyst til at sælge nogle forskellige smykker. Det her, det er smykker fra House of Stars. Det vil sige Starbucks smykker, og det er jo faktisk nogle smykker, som Christoffer han har aviseret for. Jeg vil godt lige præsentere jer for nogle af katalogerne, men jeg kan simpelthen ikke nå at vise jer alle sammen, så I får lige lov til at se på nogle af dem. Og jeg har jo taget en hjælper med i dag, så vi har et lille kamera sat op herovre. Og vi kan faktisk starte med katalog nummer 880. Det er med nogle forskellige, eller det er med nogle ringe med sådan peace-symbol, og der er så lidt sådan turkis sten her. Og som I kan se på kameraet, så er den jo rigtig, rigtig smuk. Det var katalog nummer 880, at vi kigger på den her. Jeg bladrer lige lidt hurtigt. Og kryds og tværs af alle katalognummerne, katalog nummer 861. Der har vi jo de her mega fede unisex armbånd, og det er jo netop dem, at der har været på Christoffer. Så det her, det er lidt fedt. Det ene katalognummer her, 861, det er tre armbånd, der er et i brunt, et i sort og et i rødt. Så det er sådan lidt fedt. De efterfølgende katalognummer, der har man 10 i sort og 5 i sort og 5 i brun osv. Det er lidt lækkert op til både til den enkelte person, men også den, som godt gider at sælge, som vi vil se. De her wrap-armbånd, de er 60 cm lange, så det er som sagt unisex både til mænd og kvinder. Det er lidt fedt. Så kan vi prøve at kigge her på katalog nummer 881. Det er 10 stykker af sådan nogle Buddha-armbånd, og de er jo faktisk rigtig fede, fordi at det er justerbart, så den tager man simpelthen bare på. Der er sten på hver Buddha-hoved. De vejer altså noget af det her. Det er ikke bare sådan meget let smykker. Det er altså nogen, der er noget gods i. De er virkelig lækre, dem her. 10 stykker på det her katalognummer. Så man får jo altså noget for pengene her, kan man sige. Starrock blev jo kendt for de her rap-armbånd. Det var jo virkelig det, der gav gas. Jeg har nogle rigtig feminine nogen her også. Det er katalog nummer 876. Fire forskellige rap-armbånd. Der er grønt, der er hvidt, der er brunt, der er sort. Og den vikler man jo simpelthen bare om, så det passer ind. Jeg mener, de er 80 eller 90 cm lange. Og de er sådan lidt smarte, fordi det er simpelthen bare at vikle dem om. Og på den ene side, jamen, så er de sådan guld, og på den anden side, der er det grønt, den her. Og det samme med både de hvide og de sorte. Det er lidt bladet. Jeg har fire katalognummer, hvor man får sådan et sæt med fire forskellige farver. Det er ret lækkert også, synes jeg. Man kan også godt, man kan jo bruge den som halskæde, eller kun fantasien sætter grænser. Det er jo rigtig, rigtig spændende med dem her. Jeg har katalog nummer 885. Det er 9 ringe med sådan nogle hearts. Det er sådan et sort sten på. Så det er sådan lidt bling bling. Jeg synes, det er meget feminin i hvert fald. Rigtig, rigtig lækker ring. Der er også noget god tyngde på den her, ikke? Så den synes jeg, den er lidt gladere. Den er jo både rocket, men også utrolig feminin på samme måde og på samme tid. Det sidste katalognummer, jeg faktisk lige vil præsentere for dig her, det er katalog nummer 886. Det er en hel kasse med forskellige ringe. Nu tager jeg altså lige nogle op her. Og så vil min søde kollega lige vise jer nogle andre på det andet kamera. Det er altså, der er både butterflies, og der er butterhoveder, og så er der de her mega, mega fede skulls. Og de er altså ret glade, de her skulls her. I ser, de er altså lidt bladere her på, synes jeg. De er, der er nogle i sorte, der er nogle i guld og nogle i sølv også. Og det kan man jo mix and match, som passer ind. Vi kan lige prøve at holde kassen op mod kameraet også, så vi kan prøve at se dem. Altså jeg synes, at det er i hvert fald en varieret kasse, kan man sige, hvor at man får noget forskelligt. Som sagt, kæmpe stor smykkeauktion. Både til dig som privatperson, men også til dem, som rigtig godt kunne tænke sig at prøve at sælge nogle smykker videre.
Ja, altså man kan søge på det på nettet, fordi at House of Stars og Star Rocks smykkerne her, det er jo altså noget, der har været kendt, og det er noget, der har været online i rigtig lang tid, så man kan faktisk godt lige smugtagen lige gå ud og søge lidt på nettet. Jeg håber virkelig, at I vil følge med. Det er jo noget for den pyntesyge, men det er også for dem, der godt vil tjene lille skilling ved siden af. Kan I have en rigtig, rigtig god dag. Vi ses. Hej hej. Hej.